Hej, mit navn er Morten Tegner, og her en high five til dig. Jeg har i de sidste 5 år lavet selvoptagelser af mig selv, og klippet i mine egne videoer. Alt hvad jeg har lært, er selvstuderet. Det er noget, jeg har selv lært, og det ønsker jeg, at skal ændres. Jeg kan nok det, som der er det mest grundlæggende for videoredigering. Jeg besidder ikke de store evner endnu, men det er noget, jeg rigtig, rigtig gerne vil ændre til mine fremtidige planer. Og min drøm er faktisk at blive bedre og bedre. Jeg er 24 år, og jeg er bosat i Brøndby med min forlovede. Jeg har prøvet at lave videoer til YouTube, og jeg laver i øjeblikket videoer til Facebook. Og her er nogle af mine drømme til fremtiden. Da jeg aldrig har haft arbejde med skuespillere før, men kun har haft nogle gæsteoptræder i mine videoer, her er ikke mange videoer, hvor jeg har lavet meget andet end at sidde og snakke til kameraet. Men jeg har i lang tid gerne ville optræde i mine videoer, og jeg har heller ikke nogen kameramand eller den slags, så derfor er kameraet altid stillestående. Min drømme for fremtiden er at være med på de her hold, som der laver film og tv-serier. Og nogle af de steder, hvor der er størst interesse for mig, det er at være med på de serier, som der bliver lavet til, der kan reflekteres hen imod Friends-serien eller How I Met Your Mother. Det her med at have de her unge mennesker, der er sammen, det. Og at jeg vil være med til at lave de her film, det er en fantastisk drøm. Og det er noget, jeg rigtig, rigtig gerne vil. Jeg har haft nogle gode griner om aftenen, når jeg ligger og tænker på sjove idéer, som jeg gerne ville have optaget. Men da jeg ikke har haft mandskabet eller de rigtige udstyr til at kunne optage den slags scener, har jeg indtil nu stadig måtte have det som drøm. Men nu vil jeg videre i livet, og det nytter ikke noget at kigge tilbage. Det nytter kun noget at se fremad. Så derfor søger jeg ind som filmklipper hos jer. Jeg bruger mange gode timer på at sidde og klippe de her små film, som jeg sidder og laver. Og jeg har også rigtig mange gode idéer til, hvordan jeg gerne vil have dem til at se ud, men jeg besidder ikke rigtig de nødvendige skills til at kunne lave det på den måde, som jeg gerne vil have det. Så derfor er jeg nødt til at finde et sted, hvor jeg faktisk har muligheden for at blive trænet i de ting, som jeg har behov for at vide, hvis jeg skal gå hen og blive en god klipper. Så derfor søger jeg ind på uddannelsen som klipper. Så det var godt drejet, det. Min motivation startede cirka 6 år siden, hvor jeg var i gang med at tage handelsuddannelsen. Jeg havde det lidt som, der var et eller andet, der manglede. Jeg blev ikke stimuleret på den rigtige måde. Så derfor tænkte jeg, at jeg ville prøve at lave noget YouTube. Fordi jeg havde set en anden YouTuber sidde og gøre det. Og jeg synes, det virkede virkelig interessant. Jeg synes, det virkede virkelig fedt. Den måde, han kunne præstere og fortælle sin historie på, når han lavede sine YouTube-optagelser. Og det var noget, jeg rigtig gerne ville. Jeg ville gerne prøve at se, om jeg ikke kunne fortælle min historie og mine jokes igennem videoformat. Mine kreative evner blev ved med at komme med nye idéer, og jeg blev mere og mere glad for at klippe mine videoer. Så jeg gik fra at klippe på Windows Movie Maker til at bruge Sony Vegas Pro. Og jo mere jeg brugte mine kreative evner, jo mere stimuleret blev jeg. Og kunne gå i seng med en spændende følelse i maven. Så de ting, jeg kan nu, de er meget basiske. Det er meget slet her, og så fjerne de ting, som jeg ikke kan bruge til noget. Så de to videoklip sammen, som jeg godt kan bruge til noget. Men jeg vil lære mere. Jeg vil blive bedre. Jeg vil gerne ud og smage på de forskellige ting, som der er derude. Ud at prøve at VJ, ud at prøve at være med til at lave nogle nyheds-overlays og den her slags. Det er sådan nogle ting, jeg gerne vil ud. Jeg vil gerne blive bedre til at kunne fortælle en historie over videoer. Jeg vil gerne prøve at vise nogle af de klip, som jeg synes, der har været mine højdepunkter. Og nogle af dem er selvfølgelig lidt gamle, og andre er nye. Så, og der er også nogle af dem, hvor der ikke er ringlys på, som der er nu. Der er nok mest sollys udenfra, men jeg har ringlyset herovre, stående herovre. Men jeg vil gerne vise nogle af de klip, hvor der er, jeg synes, her er nogle af de højdepunkter, hvor jeg synes, det har gået godt for mig. Prøv at se her. Det er nogle ting, jeg har købt for noget tid siden, men jeg ikke rigtig viste det fra andet i en livestream før. Inde på Twitch. Før jeg vil gå i gang med det, så tænker jeg faktisk, at jeg vil lige gøre mig klar, sådan, så det ser pænt ud. Så jeg vil lige smutte i bad, og så vil jeg gøre mig klar. Vi ses lige om lidt. Ja. Hej alle sammen, min navn er Morten Tegner. Jeg venter. Jeg skal ud uden min jakke. Kan jeg få den en gang til? Jeg skal ud uden min jakke. Kan du knylle uden min jakke? Hvad sagde du? Kan du knylle uden min jakke? Kan du knylle uden min jakke? Hvordan fanden kan man knylle? Kan du knylle uden min jakke? Jeg skal ud uden min jakke. Jeg fik jakke. Prinsessen lå på en ær.
Ja. Jeg har gratis at prøve at finde det. Det minder mig om. Vi skal lige over og handle. Skal vi handle? Ja, vi skal over og købe frugt. Det er Daniela. Nå, okay. Ja, ja. Ja. Tak! Min kollega Dennis, han snublede en bananskræt her tidligere i dag. Da han så snublede godt, så fik han en skrugtræk lige rundt. Kæft, det var genialt, mand. Au. Jeg har også prøvet at nå den næste mand, så jeg var ude og gå med min hud. Så var han skætter, der kom bagfra, han skætter direkte ind i... Han var så tæt på med at skætte ind i mig, men så råbte jeg så idiot, så flyver direkte ind i et stopskæt. Og så råbte jeg selvfølgelig kammer, så bitch! Så jeg har aldrig prøvet at grine så højt før. Hvem fuck er du? Jeg er naboen, Patrick. Uden nætter! Hvordan fuck er du kommet ind her, mand? Så er jeg på. Very good, like... A lime taste, like, not like a lime lime, but more like a candy lime. White one. At this moment, Kane found out that his brother screwed him over. This. Danmark. Et år er gået, og et år skal netop til at begynde. Det føles som var det i år, jeg startede kanalen her på Facebook. Det er det også, og derfor skal det naturligvis også nævnes, at vi i Danmark indtil videre har brugt godt og vel flere timer herinde på Tegnet TV, og det sætter vi pris på. Lige nu, så sidder du ned, ellers så står du op, ellers så ligger du ned. Under alle omstændigheder, så ser du med lige nu på min nytårstale, og derfor kan jeg lige så godt spille din tid med at snakke om flere ting, fordi den her video skulle gerne være et par minutter endnu. I året 1915 fik kvinder stemmeret, og det kan vi alle blive enige om, at det har været en fejl. For vi har jo set, hvordan kvinder behandler samfundet. Bare se på Helle Thorning-Schmidt. Den dejling skulle jo aldrig have været valgt. Men hvad ved jeg om samfundet? Ikke en skid. Jeg ved bare, at man skulle... Som I nok har bemærket, så det er ikke det mest fancy klippeværk, som jeg kan. Men der er jo kun plads til forbedringer, så det er også derfor, jeg søger på den her uddannelse. Jeg har ikke det store budget til at kunne lave store videoprojekter, og jeg har ikke mandskabet til at kunne hjælpe mig med at gøre de forskellige ting, der er behov for, når man skal sidde og lave videoer. Alt hvad jeg kan nu og her, det er ting, jeg har lært af mig selv. Så derfor er kameraet også stillestående. Jeg sidder også efterhånden med et lidt gammelt kamera, og jeg sidder med en gammel rød podcaster-mikrofon, og så har jeg et ringelys. Alt hvad jeg sidder og laver og klipningsarbejde, det foregår mest på Sony Vegas Pro. Og så bruger jeg lydoptagelser fra Audacity, som er et program. Jeg ved ikke, om I kender til det? Maybe. Man kan tydeligt høre, at der er forskel fra, når jeg har siddet og ændret lidt på lydene fra min mikrofon, til det, som I hører nu, til det, som det engang var. Så der er lidt ændringer på. Jeg håber, I vil se mig som en god kandidat til den her uddannelse. Jeg er i hvert fald super motiveret, og jeg vil rigtig gerne blive bedre og bedre. Og jeg vil sætte al min ild på at finde en praktikplads. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan. Tak fordi du så den her video. High five til dig. Og jeg håber, I vil ses. Hej. Lige inden vi slutter. Jeg har faktisk gjort mig rigtig umage. Jeg er så godt sidde og arbejde på et storyboard. Håber, I kunne lide det.